Hjertelig velkommen. Jeg hedder Rie, og jeg har lavet en video på dansk til dig, som gerne vil prøve det med yoga. Det kan være, at du er senior, eller har en eller anden årsag, bare har brug for at prøve det der med yoga på en meget rolig måde, men også give lidt mere styrke og lidt mere balance end kun det, der hedder at ligge og strække, som man nogle gange gør i det, der hedder yin-yoga. Det er ikke strengt nødvendigt at have en blog, som I kan se, jeg har liggende her. Men altså, hvis du finder det her yoga noget rigtig interessant, og måske vil lave flere med en yoga-videoer, så kan det være en rigtig god idé at have en blog. Særligt hvis gulvet er langt væk, når man læner sig frem. Typisk i yoga, så starter du med at sidde ned og lige trække vejret og lande på måtten. Og det er jo fordi, at vejrtrækningen er rigtig vigtig for vores oplevelse af at være i kroppen og for roen i kroppen. Og yoga er jo den her enormt mærkelige, sjove, fede blanding mellem at styrke og strække kroppen, men også have noget ro på, og ro på vejrtrækningen. Så derfor inviterer jeg dig til at sidde et øjeblik og mærke din vejrtrækning. Og så bevæger vi os varme rygsøjlen lidt op og går igennem nogle forskellige stående stillinger, slutter af med et par enkelte stræk og en lille hvilestilling til slut. Så det er det. Og det jeg viser her, det er bare et eksempel på, hvordan man kan lave en time. Der er en milliard måder at gøre det på. Nu vil jeg jo så sidde på min blog, fordi jeg har den. Og det er sådan, hvis du ikke har lyst at sidde mere end måske et par minutter på gulvet, så find en stol til den første del. Det er altså ikke så vigtigt, at man skal sidde i skrædderstilling. Så den måde dine knæ og dine hofter bedst kan håndtere en siddende stilling på. Få dig møffet ned i det med sædeknuderne godt i måtten. Og hvad du end sidder på, om det er måtten eller blok, så prøv at mærke sædeknuderne, altså ballerne, i kontakt med underlaget. Så du ikke sidder skævt, men er der en eller anden årsag til, at du sidder skævt med en hofte eller sådan noget. Men prøv at fordele vægten nogenlunde 50-50. Og så lukker man typisk øjnene. Og hvis du af en eller anden grund har brug for at have øjnene åbne og kigge frem, fordi det bare er bedst, så gør du selvfølgelig det. Få sat skulderen lidt på plads, så de ikke hænger fremme, og du runder i ryggen, men retter dig en lille smule op mod himlen. Og så er det den med vejrtrækningen. Når du trækker vejret ind, så er der musklen, der trækker vejret, den vil skubbe sig ned, eller en omfang ned i maven. Og derfor vil maven bevæge sig ud typisk, hver gang du trækker vejret ind. Så prøv at se, om du kan mærke det mere eller mindre udtalt. Indåndingen, maven ud. Udåndingen, maven skubber sig ind på plads. Prøv så at trække vejret lidt dybere. Det må gerne være fornemmelsen af at overdrive en dyb vejrtrækning. Er du overhovedet ikke vant til at arbejde med vejrtrækningen, så kan det godt virke en lille smule mærkeligt. Men tro på processen. Og det vil aldrig være det rigtige valg at trække vejret på en måde, sådan at du bliver svimmel eller ikke føler, at du har nok luft, okay? Så prøv at tælle 3 dybe vejrtrækninger til. Så varmer vi stille og roligt det hele lidt op. Vi kan starte med skuldrene. Og hvis det er sådan, ben har brug for at blive strakt, så gør du selvfølgelig bare det. Man kan også rulle med skuldrene stående, så det kan du også gøre. Ellers stille og roligt.
Så når vi laver sådan noget som yoga, så sætter vi ro på, og det betyder ikke, at det er ubesværet. For selvom der er ro på, så kan man bestemt godt styrke kroppen i nogle særlige stillinger. Det kommer du til at mærke. Tag skuldrene rundt 2 gange til. Så kan du lave cirkler med håndledene. Håndledene bruger vi en del i yoga, nærmest ligesom fødder. Vi lægger en del vægt på dem. Og der kan være håndled af forskellige årsager, som ikke kan holde til det. Og det er selvfølgelig også noget med at træne sig op til at kunne lægge mere og mere vægt på håndledene hen over længere tid. Hvis det er sådan, at din håndled siger, nu dur det ikke længere, så bare lyt. Og selvom jeg måske har håndledene sådan her, så er det, at du står på knytnæverne. Eller hvis du har håndvægte, der er kantede, så de ikke ruller rundt, så kan man simpelthen også lige holde på dem. Så er der forskellige måder at gøre det på. Hvis du har flere forslag, så skriv en kommentar her under YouTube, hvis det er. Alright. Så kommer du stille og roligt ud af din siddende stilling. Du kan tage blokken til side. Skulle du have noget med knæene, vi skal om på alle 4 nemlig, så kan du enten finde et tæppe, eller hvis man ikke lige tænker, at det gider ikke lige at hente, så kan man lige folde sin måtte et par gange der. Hænder under skulder. Og så prøver vi at finde først og fremmest den flade ryg, hvor maven er spændt ind. Så løft ind i maven, uden at du skyder ryg til at starte med. Og så mærk din vejrtrækning. Det kan godt være svært at trække vejret, mens man spænder lidt ind i maven, men det er okay. Og så laver vi en, du nok kender. Den hedder katten. Der skyder du ryggen op. Og så laver du et svej. Stritter lidt med bagdelen, næsen mod himlen. De 2 bevægelser kombineres med vejrtrækningen. Typisk en udånding, når du skyder ryggen op. Indånding, når du drejer den anden vej. Og tempoet. Prøv at følge mit tempo. Hvis det er for langsomt i forhold til vejrtrækningen, så kan du selvfølgelig sætte det lidt op. Men igen, stille og roligt. Den sidste kat, der skyder ryg. Og så den her ko. Det er svaret. Prøv at løsne din håndled en lille smule. Cirkuler lidt. Gospel hands plejer jeg at kalde den her. Den er også meget fin. Og så er det en god idé at komme ud af sin fold, for ellers så kan måtten måske glide. Og yogamåtter, det er sådan nogle lidt tynde slags, som egentlig klistrer en lille smule til hænderne. Så tykke, 1,5 centimeter tykke yogamåtter er ikke nødvendigvis det allerbedste at lave sådan her på, men det kan vi tage en anden gang. Sådan en position som det her hedder hunden nedad. Prøv at se, jeg har knæene bøjet, og jeg har hænderne fremme på måtten. Så det kan være, at vi skal tage den igennem også forklaringen. Nu så du, hvordan den så ud, håber jeg. Sæt hænderne godt frem på måtten og spred kløf 5 ud. Lillefingeren må gerne være der ved kanten af måtten. Tæerne er underdrejet. Og så løfter du din bagdel op og tilbage og skyder ligesom hoften væk fra fingrene. Som om der er en lige linje fra din håndrod helt op til bagdelen. Og nogen vil bøje rigtig meget knæen, og nogen kan strække benene lidt mere. Sørg lige for, at dine skuldre ikke hænger op ved ørerne. Okay? Få dem trukket væk. Og så kan du padle en lille smule, og vi bliver her ikke så længe. Så padle, der mener jeg at bevæge dine ben lidt skiftevis. Alle 4 kan fint erstatte hunden nedad, hvis det er. Så trisser du fødderne frem på den forreste del af måtten. Og typisk, når vi laver sådan noget som yoga, så står vi i en startposition, sådan på forreste del af måtten. Jeg ved godt, det føles til det mere intuitivt at stå midt på, men det skal vi ikke. Ofte træder vi tilbage. Fra en foroverbøjning med knæene bøjet, så ruller du dig op og stå, så maven spænder du simpelthen rigtig godt ind i, så du ikke hænger i ryggen, og rejser dig op i bjerget. Du bliver bare stående forrest på måtten. Jeg drejer mig, bare for at du kan se en lille smule bedre. Så står vi her med lidt bløde knæ. Fødderne sådan en
stykke fra hinanden, uden nødvendigvis er rigtig meget. Og så laver du armene rundt i sådan en cirkel eller sol, og samler håndfladerne op over hovedet, uden at nødvendigvis strække armene, så skuldrene skal ikke sidde derop ned. Maven spænder du ind, og så drejer du lidt over til din højre side, så kan du lade højre hånd dale ned. Mens du retter rygsøjlen op, samler du håndfladerne igen. Modsat side. Over. Sænker hånden. Og lad være med at tænke, nu skal du vise, hvor langt du kan komme ud i din sidebøjning. Det er ikke det, vi er ude i. Vi er ude i bare at skabe lidt mobilitet, og vi fortsætter. Så lov mig du ikke dreje over til siden, uden at have fornemmelsen af, at du kan spænde bare en lille smule ind i maven. Og når jeg laver bevægelserne sådan her, så vil jeg typisk følge vejrtrækningen. Men den cuer jeg ikke, eller fortæller ikke så meget om lige nu, fordi det kan godt være lidt forvirrende, hvis man er ny i noget af det her. Men altså ind og bevæge rygsøjlen, det har vi rigtig godt af. En sidste gang til hver side. Og så kan du samle håndfladen. Du står stadigvæk, håber jeg, forrest på måtten. Bøj lidt ned i knæene, spænd op i maven, og så ned i en foroverbøjning. Og jeg vil våge at påstå, at alle kan nå gulvet med fingrene, hvis bare man bøjer nok i knæene. Okay, så find det bøj, der giver mening. Man behøver ikke stå der og overstrække knæene. Stolen, det er en slags squat, hvor man styrker lårmusklerne. Så stolen, det siger nærmest sig selv, at man bøjer sin knæ og lader som om man sidder på en stol. Ned her. Og den kan være dyb, den kan være lidt højere, men kom gerne ned, for det her det er en styrkende stilling. Og så kan du sende hænderne frem, sådan måske lidt foran kæben-agtigt. Stå her. Et par vejrtrækninger, det gør ikke noget, benene begynder at ryste lidt. Og prøv at kigge på skærmen her. Min ryg, den er ret, men lænet frem. Det er en vigtig detalje. Og så kan du rejse dig op. Det kan være, at du tænker, det var rart. Og så drejer du hænderne om og får fat på ryggen, enten fingrene nedad. Jeg kan godt lide at have fingrene opad. Og så læner du dig en lille smule tilbage. Åbne lidt op for brystkassen, så send skulderledet bagudad. Og ret dig op igen. Så kan du sende dit venstre ben tilbage, og lad være med at tænke på, hvad ben jeg tager. Nu viser jeg på den måde, jeg gør. Så send dit venstre ben tilbage på måtten. Drej den fod rundt, så den bliver parallel med din bagerste korte del af måtten. Forrest her, der har vi den forreste hæl sådan cirka, enten til hælen eller forreste hæl til svang, så du kan sådan justere lidt ind. Så skal vi have det forreste knæ sat hen over anklen. Så den forreste fod følger den lange led af måtten, den bagerste, den korte led af måtten. Den hedder kriger 2. Så tager du armen ud vandret. Jeg har lavet en variant af kriger 2, som ikke sådan er måske den mest udfordrende, i hvert fald for mig. Så hvis du vil have lidt udfordrende, fordi du er vant til at træne og sådan noget, så kan man altid skubbe bagerste fod lidt længere tilbage. Og jo mere du bøjer det her ben, jo mere vil du så finde styrken eller mangel på den i det forreste ben. Og mærke et stræk på indersiden af benene. Så du kan altid justere ind. Kort afstand, lang afstand. Mærk, hvad der fungerer. Bøj lidt i albuerne. Kig hen over den forreste hånd, når du har sat benene på plads. Og så tag lige et par dybe vejrtrækninger. Helt ned i maven, som jeg startede med at fortælle om. Lad benene blive, men læg den forreste albue eller hånd, eller hvad der kan nå, ned der på det forreste lår, og læn dig fremad. Hele kroppen på en lang lige linje. Og det er ikke sådan, fordi vi skal hænge ud og lege sofa hen over det forreste ben. Vi skal bare sådan ligesom støtte lidt. Spænde op i maven igen.
Jeg er godt klar over, at vi laver nogle stillinger på den ene side, og vi laver dem altså igen på den anden side om et øjeblik. Så giver du slip på den stilling. Hænderne ned på gulvet. Og bare bevæg dine fødder, sådan noget, så det er tilgængeligt. I hvert fald drej den bagerste hæl fri. Vi skal op og holde balancen. Det har vi rigtig godt af. Så stil dig frem på den forreste del af måtten. Måske foroverbøjet. Igen med knæene bøjet. Og så rulle op og stå. I det, der hedder bjerget. Og løft så dit højre ben igen. Du bliver bare stående. Løft dit højre knæ. Hvis balancen er rigtig udfordret, så stå med tæerne ned og stå her. Måske med armen ud til siden. Du kan også løfte højre knæ og holde på det, hvis man kan holde balancen. Løft det gerne højt. Og få aktivitet ind i din venstre hofte, så du ikke kommer til at hænge skævt. Og se, hvordan min krop ser ud, når jeg står og holder balancen. Ret dig op. Og vil du have lidt mere, så kan du slippe hånden fra knæet. Og prøve at se, om du kan stå her og trække vejret. Og værsgo, sæt foden ned. De her stillinger tager vi på den anden side. Så dit venstre ben sender du tilbage. Du drejer foden rundt, kan huske det. Kriger 2. Forreste knæ hen over ankel, den vil rigtig gerne falde ind. Jeg skal nok lige dreje mig rundt om et øjeblik, men jeg viser den først lige. Kort afstand, lang afstand. Armene ud vandret. Få lige skuldrene godt væk fra ørerne. Så du laver stillingen modsat før. Du skal ikke vente på måtten, det er bare mig, så jeg bedre kan have øjenkontakt. Kig her over forreste hånd. Og træk vejret. Så er det det der med sidestrækket. Og hvis det her lår det er sådan lidt, jeg kan ikke holde det længere, så stræk det lige en gang og løsne det op, før du læner dig frem. Bøj gerne godt ned i det forreste ben. Og løft den her skulder op. Og tag armen op over hovedet. Spænder lidt op i maven. Så kigger du ned på gulvet. Lad fingrene komme ned. Drejer den bagerste helt fri. Og så træder du igen frem på det, der er din forreste del af måtten, og fold ned forover. Maven ind og rul dig op og stå. Og så skal vi holde balancen. Det er jo så venstre ben, der skal op den her gang. Så mulighed igen for at stå med tæerne eller løfte op. Den højre arm kan jo komme ud til siden for at hjælpe dig med balancen. Ret dig op. Og find et fokuspunkt, måske ikke på mig, men ned på gulvet foran dig. Og træk vejret dybt. Og værsgo ud af land. Jeg startede med stolen før. Jeg tager den lige en sidste gang. Vi har så godt af den. Bøj dine knæ, bagdelen godt tilbage, så dine knæ ikke skrider sindssygt langt frem over tæerne. Og så armene her. Ryggen lidt fremadlænet med den rette facon. Vi skal lige ned og finde armene, en lille smule af skuldrene. Og så nogle enkelte stræk, og så er vi faktisk ved at være igennem. Så værsgo, fold du ned forover, træd fødderne tilbage. Og så er det spørgsmålet, om du tager det her hundestræk, vi var i før, med hænderne godt fremme forrest på måtten, knæene let bøjet, eller du foretrækker alle 4. Så find den variant der. Bliv i hvad stilling du har valgt, et par vejrtrækninger. Skulle du stå i hunden nedad, så sørg for, at dine skuldre ikke hænger op ved ørerne, men du har lidt plads der, når du løfter og styrker i dit hundestræk.
2 vejrtrækninger til. Ørerne og armene sådan cirka på linje. Så kan du vippe dig frem, ligesom løfte din hæle lidt fri af måtten. Vippe dig frem, sæt knæene ned i måtten et eller andet sted, og kom hele vejen ned og ligge på maven. Så sætter du den ene hånd frem, og den anden hånd tilbage. Så forreste hånd, der har jeg tommelfingeren op, og bagerste hånd har jeg tommelfingeren nedad. Det, der sker nu, det er, at vi løfter overkroppen lidt op. Jeg har tåneglen i gulvet, så skifter mine hænder position. Jeg drejer for bagerste tommelfinger op, og den forreste tommelfinger ned, når den kommer ned langs siden af kroppen. Og så sænker jeg hovedet eller panden ned, når jeg ligesom lander modsat fortegn. Løfter op, skifter. Og sænker. Og så kører den et par gange stille og roligt. Styrke af ryggens muskulatur. Og lidt mobilitet ind i skuldrene. Og så skuldrene ikke vil komme helt frem, og alt muligt andet som her. Man kan bøje lidt i albuerne, eller du kan bare gøre det, du kan. Det kan være, at den ene arm kommer frem, det kan være, at den anden arm ikke gør. Et sidste skifte. Og så kan du lægge hænderne oven på hinanden og panden oven på hænderne og bare lige slappe helt af et øjeblik. Så tager vi den sidste styrkende del for skuldrene og for ryggen. Armene ned langs siden af kroppen. Tåneglen i gulvet, i hvert fald lige til at starte med. Og så løfter du simpelthen den overkroppen op igen. Prøv at forestille dig, der er noget dernede, du skal ned og nå. Du skal ned og nå din hæle. Det vil jeg så ikke anbefale, du gør. Men retningen er der. Og så kan du løfte dine ben, måske også. Så du ligger i sådan en slags, hvad skal vi kalde det? Det ved jeg ikke. Hvad vil du kalde det? I hvert fald styrker både bunden af ryggen og skuldrene. Og rul skuldrene sammen bagpå, så du klemmer skulderbladene ind. Træk vejret, så du kan holde den. 2 vejrtrækninger nu. Og så kan du give slip. Land dine hænder ved skuldrene, og så stille og roligt få dig løftet op her på alle 4. Håndflader eller knytnæver, husk hvad jeg nævnte i starten. Og skyd så ryggen opad for et lille modstræk. Ret ryggen ud igen. Så skal vi strække lidt ind i hoften. Og der skal man have venstre knæ, kan vi jo starte med, nede i måtten. Og nu folder jeg så måtten på den her led igen. Kan et tæppe, eller nogen ligger også yogamåtter, hvis man har 2, i sådan et kryds. Så passer det med et midterste del af måtten typisk er. Passer med, at man kan lægge sine knæ der. Men venstre knæ i hvert fald, det her tilfælde i måtten. Og så smider du højre fod frem, helt derfrem på den kant af måtten, hvor vi har været før, skulle jeg til at sige, nærmest med højre hånd. Så det her, at gulvet kan være rigtig langt væk. Så brug en stol. Hvis det er, så skal du lige have den trukket herhen. Så paus skærmen, eller afspilningen, og få skubbet stolen herhen, hvis det er for langt væk. Ellers er det jo den her blok, den kan jo bruges til mange fine ting. Hænderne skal nemlig være på indersiden af det forreste knæ. Så nu kan du ikke se mit knæ, det er fordi jeg skjuler det bag min arm. Skubber hoften frem og ned. Jeg ser rigtig mange, hvis de ikke kender den her, der kommer til at stå her og lave noget. Der er ikke så lang afstand fra min hæl til min forreste, til mit knæ. Det giver ikke et stræk herinde, hvor jeg vil invitere dig til et stræk. Så den der fod skal i et eller andet omfang fremad. Og der er ikke noget rigtig forkert, for der er bare din krop og hvad du mærker. Men den skal være så langt frem, så du mærker et stræk på venstre hoftebøjer, det er her, hvor knæet er tilbage. Og på bagsiden af låret på det forreste ben. Og så bliver her træk vejret lidt.
Slap af. Og så skubber du bagdelen tilbage. Skifter over til den anden side, altså det andet ben. Og hvis du har en stol, så flytter du den selvfølgelig bare med. Eller får dig stillet så du bedre kan nå stolen på den side. Med eller uden blok. Hoften skubber du frem og ned, uden at du bruger muskelstyrke på at skubbe og mase. Hver gang vi strækker kroppens muskler og led, så prøver vi at slappe af i musklerne. Hvis vi strækker og spænder op, så har det ikke effekten af at skabe mobilitet og længde på den måde. Så laver vi lidt en anden slags træning, om man vil. Okay, så kom ud af den. Og find en siddende stilling. Igen i stolen, hvis det er. I stolen, på stolen må det være. Og så ruller vi en lille smule rundt med nakken. Og når jeg siger rundt med nakken, så er det ikke sådan bagover, det er faktisk mere her foran. Og så skal vi ind og styrke nakken, for jeg ved, at den også tit kan være lidt en udfordring. Så prøv at sidde. Du bliver bare siddende, jeg viser det med siden til, for at man bedre kan se. Jeg kalder den hønen. Skal du se hvorfor? Skubber hagen lidt frem. Det skal du ikke gøre alt for meget, for der sidder den ofte rigeligt. Så du skubber ligesom næseknappen ind, og ligesom bagsiden af hovedet, du trækker i nakken der bagudad, så du får dobbelthager. Du trækker ikke hagen ned med brystkassen. Okay? Næsen bliver ved med at vandret. Hovedet frem, og nu kan du se, at hønen begynder at dukke op og tilbage. Stille og roligt frem, men meget tilbage, hvis det kan lade sig gøre. Rygsøjlen og skuldrene, de laver ikke noget her. I princippet heller ikke kæben, så ikke sådan knib kæben sammen. Vi tager 5 til. 4. Jeg ved godt, den kan føles lidt fjollet. Men tro på det. Små, fine muskler inde i nakken og halsen, som vi ikke nødvendigvis bruger specielt meget. Og de er tit underbrugt en lille smule. Og så er der nogle andre muskler, der tager over. Og så er det, at vi kan få spændingshovedpine og i virkeligheden alt muligt dårligdom. Så lad os bruge nakkens muskler. Så vil man i yoga også typisk lægge sig ned, nu er jeg færdig med hønen der, lægge sig ned og slappe af nede på måtten. Det kommer jeg bare til at gøre ganske kort nu her, for at du får en idé om, hvad man kan. I normale yogatimer, så vil man typisk måske lægge længere tid, og det kan du også gøre, nu du ser den her video. Du kan jo sådan set bare slukke, og så lægge dig og få din lille lur. Prøv at starte med at ligge på ryggen, og lige kram knæene af. Og så vil hvilestillingen typisk være, at du ligger dig fladt ned på måtten. Lad fødderne falde lidt ud, altså væk fra hinanden. Hænderne vil også typisk ligge på gulvet med håndfladerne pegende op. Og så gør klar igen, der kan være en årsag til, at du skal pakke dig op med tæpper under knæ, under hovedet og nakke og alt muligt. Og det gør man selvfølgelig bare. Pointen er, at man ligger og slapper af. Så skal vi bare lige tage 30 sekunder her.
så har du prøvet yoga. Og det kan godt være, at du tænkte, jeg troede yoga var sådan et eller andet religiøst, hinduistisk, buddhistisk, særligt hvis du ikke har prøvet det før. Moderne yoga er det, vi har lavet her. Det er bevægelse, det er vejrtrækning, stræk. Og så kan man vælge at putte det, man kalder yoga-filosofi ind, men det har ikke nødvendigvis specielt meget med hinduisme eller buddhisme at gøre. Det er mere sådan noget selvudvikling eller New Age eller sådan. Det bruger jeg så ikke så meget. Men hvis du vil prøve noget af det kristne yoga, jeg laver, til gengæld, så ligger der masser af muligheder på YouTube-kanalen. Meget af det er engelsk, men der er altså også dansk, hvis du kigger godt tilbage. Hvis du er ny yoga, så vil jeg altid anbefale den, der hedder slow yoga, altså langsom yoga, fordi der står man lidt, ligesom vi gjorde i dag, lidt længere tid i stillingerne. Og flow er mere dynamisk, og den er rigtig, rigtig fed, synes jeg. Særligt hvis man kender stillingerne og kan bevæge sig med vejrtrækning. Tak fordi du dukkede op i dag. Det var en stor fornøjelse. Send den her video videre til venner, naboer eller hvem det nu er, du omgås med. Det vil være dejligt. Giv den et thumbs up. Så skal man abonnere på kanalen også osv. Det vil også være dejligt. Men ellers have en fantastisk dag, og tak for nu.